Hey ho folkens, mit navn er TNT. Velkommen her tilbage til, hvor det Black Rock Spire? Jeg tror, det var Black Rock Spire. Lad os lige skrue lidt op for lyden her. Vi skal i gang med en eller anden... Gul'dan! Ja, ham der. General på Heroic Mode. General Drakistar, noget. Og det er nok en af de mere sådan, tilfældige Heroic Bosses, det her. Det handler simpelthen om, hvilket kort han får, og hvilket kort du får. Det gør det jo altid i kortspil, men her betyder det bare så meget mere, fordi han har to mana, at du kun har en, og alt kun koster en. Så bum bum. Lad os se, hvordan det går. Og derfor vil jeg også lige høre i den her video, hvilket format du derude synes, jeg skal lave de her videoer i. Om det er, ligesom jeg lavede den sidste, hvor jeg simpelthen optager det hele, samtidig med live optagelser, hvor man vil prøve mig lidt frem, eller jeg bare skal lave sådan en, måske en fail, og så en, hvor det rent faktisk lykkes, agtigt. Det ved jeg ikke, det må du ligesom svare mig på derude. Jeg ved ikke helt, hvad der fungerer bedst. Altså det ene, det bliver meget lange videoer, det andet, det bliver ikke så vidt lange videoer, forhåbentligvis i hvert fald. Det kan jo være, at jeg møder en eller anden boss på et tidspunkt, jeg simpelthen bare ikke kan nakke. Så går der meget lang tid, før der kommer en video op. Men jeg har også rimelig meget travlt for tiden, så jeg prøver at få dem ud så hurtigt som muligt. Stille og roligt, men jeg er allerede en uge bagud, kan jeg se på det hele, så du må desværre vente lidt derude, hvis have lidt tålmodighed. Hey, spidt! Han smed en masse creature ud, før han nakkede min Sylvaner, og det var i orden. Tak for det, kammerat. Fik jeg lige, han er ikke en Trog, så jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Han er en Trog i hvert fald, men lige hvad han er mere end Trog. Sådan der, det er en okay start, vi har fået her. Åh, Flamestrike. Ja, okay. Og okay, jamen det betyder, at jeg stadig har en creature tilbage, fordi han har 5 liv, den der Trog Sword Thing. Så det er okay, vi er stadig inde i kampen, han er ikke kommet med noget endnu, sådan. Som er rigtig farlig for os. Det er også derfor, jeg har smidt de der Twisted Nether, dem spiller han også selv. Men når han kommer ud med rigtig mange creatures på en gang, og jeg ikke rigtig kan gøre noget, så... Og så er det samme med Deathwing. Jeg vil sådan set godt have ham til at dumpe hans hånd til rimelig meget. Inden jeg smider Twisting Nether eller Deathwing. Åh, Force Tank Max, damn. Og The Beast! Halløjsa! Ah, god, hvad gør vi her? Vores egen Force Tank Max. Ja, du skal i hvert fald ind den der. Skal vi nakke The Beast? Ja, altså 9 skade. Det er meget skade. Jeg kunne også bare face og så Twisting Nether. Og det er en bedre plan. Også Force Tank Max. Og så se om han løber ind i den, eller hvad han gør. Jeg har lige godt stadigvæk 30 i liv. Og der var en golem. Lige Force Tank Max. Nå, okay, han løb simpelthen ind. Jeg tænkte, at jeg ville bruge min Force Tank Max til at nakke hans den ting med. Ha, okay. Hende kan jeg altså intet bruge til. Yay, Big Game Hunters. Nice. Altså det sådan set handler om den her encounter, det er at få have så mange creatures i dit dæk overhovedet, som kan gå 2 for 1. Og så har jeg valgt at spille Warlock, fordi Warlock har rimelig mange panikkort, som Twisting Nether og sådan noget, hvis vi smider og clear hele bordet, og når alt koster en, så er det lidt lige meget, hvor dyrt det er. Flere Hungry Dragons, okay. Ja. Ikke lige den bedste i det der. Men jeg har stadig flere creatures ud, kan jeg trade optimalt her? Det kan jeg ikke rigtigt. Men jeg kan trade. Han har kun et kort tilbage, så jeg har en rimelig god card advantage på ham lige nu. Det kan godt være, at han kan smide 2 hver tur, men lige nu har han ikke rigtig mulighed for det. Fordi han rent faktisk, ja nu har han så 2 kort, men han er ved at løbe tør for kort. Og hvis ikke han får noget card draw, han har jo de der skide sprints, men det virker ikke som om, han rent faktisk har fået dem det her spil indtil nu. Og det er rigtig godt for os faktisk. Så ja,
den bliver nødt til at løbe derinde i, og så nakke den der drage, og så har jeg to store creatures ude, han har ikke rigtig... Der kom sprint, Nu kan det godt gå stærkt lige pludselig. Får du noget AOE, eller hvad har du, kammerat? Min gode gen, og der var Twisting Nether, ja, men fint. Det er okay, jeg har brugt en Swinger og Twisting Nether, vi har stadig brugt bordet, hvad hedder sådan noget. Det er stadig os, der har initiativet, og det er det vigtigste ved ham her. Og så for han ligesom ikke kommer ud med flere creatures end dig, og så overvælmer dig. Ligesom for eksempel, wow, okay. Hvad skete der lige der? Må vi godt komme tilbage igen? Tak for det. Ligesom han gjorde der for eksempel med en fucking kidnapper. Hvor han lige smed vores creature tilbage, så han nu havde to, og jeg ikke havde noget. Til gengæld, heldigvis så har vi ikke mistet noget liv overhovedet. Nej. Okay, nu tror jeg, det er Twisting Nether tur eller Deathwing. Ja, tak for det. Tak for, at du ikke ramte face. Hallo, hold nu op med det der. Jesus motherfucking Christ. Det er ikke så svært. Sådan. Twisting Nether, ja, det bliver jeg nødt til. Jeg kunne ikke komme igennem den tårn alligevel, så det giver ikke til noget nyt og andet. Og så har jeg endnu panikkort i hånden, jeg har Deathwing. Og jeg har Hogger. Men lad os bare smide hende ud igen, så har jeg... Det kan både nok hans creature, og så har jeg en helvedes match i det der. Ah, okay. Dammit. Piss. Okay. Og du fortsætter med at gå face, okay. Jeg er faktisk Stormwind Champion lige nu. Han vil faktisk være rigtig god. Det vil gøre alle de der til 2-2'er, ja. Jeg prøver lige at tælle op. Problemet er, at de har ikke... Hvis de nu bare havde 6 i liv, de to der, så kunne jeg clear boardet, men som det ser ud lige nu, så kan jeg ikke rigtig. Og det er en lille smule træls, men jeg kan da gøre et... Jeg kan i hvert fald nakke en. Jeg ved lige der, om jeg skal nakke den anden også, eller jeg bare skal gå face med resten. Ja, sådan der, fordi så kan han ikke trade med min Stormwind Champion. Og så har jeg stadig en... et etter, hvis jeg netop får lov til at... okay, nu går bare en face. Til netop at nakke den der Divine Shield der. Var det godt eller skidt? Force Tank Max har 7 i liv. Så den kan ikke rigtig komme igennem. Fuck, hvad gør vi? Hvad gør vi? Jeg bliver nødt til at clear et eller andet, ellers så er jeg død. Jeg kan smide Hogger ud. Og så kan han ikke komme igennem lige med det samme, medmindre han har noget til at clear Hogger med. Og den taunt. Lad os se, hvad der kommer. Mind Games, crap. Okay. Ragnaros. Han kan ikke slå mig ihjel som udgangspunkt i hvert fald, fordi jeg får en tårn ud af Hogger. Og hvis Wreck nu også nu rammer en creature, så kunne det være super fantastisk. Ja, tak for det, Wreck. Det havde jeg lige brug for, det der. Hold nu op med at grå skærm. Det der pisse irriterende vipper. Og da... Okay, så er vi tilbage igen. Jeg ved ikke, hvorfor det der, hvorfor den gør det, det der pisse irriterende. Sådan der. Men igen. Ja, fortsæt. Hogger holder mig i liv. Det er en 10-10'er. Vi kan ikke lide 10-10'er. Det er ikke engang nok at bruge en Shadow Flame på Wagner også. Det clear ikke. Og du må gerne ramme med Stormwind Champion Wagner også. Vi kunne godt komme meget ned på meget lav liv nu. Tak for det. Du nakkede Wag i stedet for. Det er selvfølgelig det er gode trade for ham, selvfølgelig. Face og så Shadow Flame, ikke? Det må være planen, så nakker jeg hele hans board. Ja, sådan der. Og han har kun ét kort tilbage. Han har faktisk ikke flere kort. Det er først nu, jeg opdager det. Shit, han har kun ét kort tilbage. Vi har faktisk... Kom ind på, hvad han har, selvfølgelig. Men det virker ikke som noget creature. Jeg tror faktisk, vi har vundet. Jeg tror rent faktisk, det lykkedes at vinde. Simpelthen ved at køre ham fatigue og nakke alle hans creatures. Nice! Sådan. Det føles godt.
Og jeg har bare koncentreret mig så meget om boardclear, at jeg slet ikke har opdaget, at han rent faktisk løb tør for kort. Damn, hvor har vi nakket mange store creatures, så. Hold da kæft. Damn, succes! Aspen Hat, lad os lige se på dækket her, hvordan det egentlig ser ud i Warlock-dæk, det er rent faktisk lykkedes med. Efter, jamen, jeg tror en 5-6 forsøg eller sådan noget. Det er her, alt hvad du kan finde er stort, og selvom du ikke har alle de fine legendaries og sådan noget, så smid, jo større du har, jo bedre, og så prøv at trade så godt som muligt med ham, og nak alle hans kort. Og jeg tror nok, at Twisting Nedbar, det er ikke... Det er vist bare normalt, eller så er det expert, jeg kan ikke helt huske det. Men held og lykke med ham i hvert fald, det er meget, meget tilfældigt, ham her på Heroic. Det handler simpelthen om at få de gode trades og få de rigtige kort på de rigtige tidspunkter. Men held og lykke med det. Bye bye.